Hej og velkommen til endnu en corona-afsnit eller foto-afsnit her under coronaen. Jeg sørger for at give lidt gode tips og råd her i dit feed, så hvis du lige har 2 minutter, jamen, så får du lige et godt råd til, hvordan du tager bedre portrætter i dag. I morgen skal vi snakke om vinkler, og sidste afsnit, der skal vi snakke om refleksioner. Portrætter, det er jo noget, som er rigtig, rigtig sjovt at tage. Det er spændende at fotografere andre mennesker, og vi kan gå på opdagelse i ansigtet og i øjnene. Mobiltelefonen, hvis du bruger den, og nu har vi stadigvæk lidt lys tændt her. Mobiltelefonen, hvis du bruger den, den har en portrætmode. Det eneste, det gør, det er, at det gør baggrunden uskarp, sådan så vi kan fokusere lidt mere på selve ansigtet. Det vigtigste, når du tager portrætter, det er, at du som fotograf sørger for at påtage dig instruktørrollen. Sørg for at dirigere personen, du fotograferer, sådan så at vi kan måske få rykket lidt på skuldrene, drejet lidt på armen, få lavet nogle forskellige opstillinger, som gør det nemmere for den fotograferede at slappe en lille smule af og koncentrere sig noget andet end kameraet. Så sørg for at dirigere lidt rundt. Vi vil helst ikke have Gorbachevs skuldre, jamen så drejer vi lidt til siden. Skal vi armene over kors, hænderne i siden eller andet. Arbejde med at få den fotograferede til at rykke sig rundt og føle sig tilpas. Og det kan være sådan nogle mikrojusteringer, lidt op med hagen, drej lidt på hovedet. Sådan nogle helt, helt små ting, der kan gøre, at personen sådan, kommer til at slappe af, og man kan arbejde bedre ind i portrættet. Så det var egentlig dagens lille fototip her. Jeg håber, at du synes, det er sjovt, det du ser. Og hvis du vil vide mere, så kan du kigge på min hjemmeside, vejnikke.dk. Og du er også velkommen til lige at følge med i de næste episoder. Tak fordi du har set med. Pas godt på dig selv, og pas godt på hinanden.